Brian, du er sådan lidt special guest star i det her Vis mig dit trick, vi har lavet. Kan du ikke starte med lidt at fortælle om, hvem er du? Jeg hedder Brian, jeg er 23 år, kommer fra Kolding af, og så er jeg dobbeltdansmester i at lave tricks. Hvordan er du blevet så skidegod til det her freestyle-fodbold? Først og fremmest en masse træning. Så har jeg så været lidt heldig med, at jeg har fået lidt længere ben med årene. Ikke? Så... Men alt i alt så gælder det egentlig bare at træne. Nu siger du meget træning. Hvor meget tid bruger du egentlig på at lære de her tricks? Rigtig meget før. Der brugte jeg 3-4 timer om dagen. Nu er det så lidt mere 2-3 timer, hvis jeg kan komme til det. Hvad er det, der fascinerer dig ved at lave de her tricks? Jeg tror bare, det der med, at man står selv hele tiden og ikke rigtig har nogen, der står og råber, at du skal gøre det, og du skal gøre det, ikke? Så er det bare sjovt. Lige snart følelsen af, at du laver et nyt trick, ikke? Det er jo ligesom det fedeste i verden. Næsten ligesom at score et mål, ikke? Tror du kan lære de her Superliga-drenge en lille smule om det her? Sagtens. Jeg tror ikke, de kan lære mig noget. Tak for det, Brian. Præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.